har jeg en helt her, de her, giver mig de der point der. Og jeg har en hulens masse soldater, som jeg har overtaget fra de andre. Men er du sikker på, at jeg skal bygge en hvad de hedder, de der eksperimental fabrikker? Ja. Fordi jeg kan også gøre det, nej, jeg kan også gøre det, at hvis jeg lige for eksempel har min mand her, så kan du se, så har jeg denne her, ikke også? Som kan sende alle soldaterne over til en tilbage. Okay. Så gør jeg det. Jeg sender dem lige. Når han er færdig med at bygge den der, så sender jeg lige. Okay? Ja, så Supreme Commander 2, det er meget bedre end etteren, skal jeg lige sige, altså. Jamen, det er fordi, det her det er sådan også sådan en stenplanet nærmest. Jeg lige så se, med i maven, men ikke lave snakke. Jeg kan ikke lave snakke, for det er planer i det. Nå, jamen, han kan sgu være, han kan tage hold på mig, jeg er sgu ligeglad. Prøv at se, han står der bare. Han står. Tænk, nu dør han, fordi de der folk kommer ind i nærheden af mig. Og vi tager. Den her regner vi. Løb for livet. Alle sammen, løb i jeres vej. Prøv at se, det står sådan en mand der. Gør de. De har allerede en mand. 99 der. Ja, vi kan ikke komme højere end 99 deroppe. Det er så irriterende. Jeg vil ligesom bare komme op til 100.000. Oh shit, ja. Det er virkelig svært at styre det her. Prøv så at styre det imod. Jeg skal så lige sige, at jeg sidder med Niklas, mens jeg optager det her. Ja, jeg optager Niklas. Det havde jeg nok ikke regnet med, var. Jeg sidder og optager i 5 minutter. Ja, men altså... Se nu er han færdig med at bygge det der lort der. Er der noget, du gerne vil sige til folk derhjemme? Han er stille! Jeg beklager, hvis jeg ikke lige kan høre ham. Det må jeg meget undskylde. Men han er stadig og stille. Som I kan se, så har jeg bygget en hel masse af de her, som forsvarer min base, sådan at ingen landtropper kommer ind. Og jeg har en lang række de her anti-air tools, eller hvad man nu kalder dem på. De står herovre, som beskytter min base. Og Niklas, du skal lige vide, du må gerne snakke. De kan ikke høre dig, selvom jeg optager. Den er ikke kraftig nok, den her. Okay. De kunne heller ikke høre dig før, Niklas. Bare snak. Okay, nu har vi bygget den her. Hvad skal vi lave? En UFO. Okay, så laver vi en UFO. Lav 3 af den, så laver vi 3 af den. Så laver vi en stor uld. Nej, det er det, jeg ikke skal røde mig. Jeg skal sådan en her med også, fordi den er god til. Og så sætter man bare lige til at gøre det hele tiden. For det ser folk fra, det var da helt vildt. Mega her. Og det er ikke engang vores soldater. Skal du være så trist, Niklas? Er du super bare fordi jeg satte den til at optage? At du må... Hvad fanden laver du? Niklas, du kan ikke finde ud af at styre det der. Det var lige Niklas, der tog styresystemet der. Niklas, du er godt klar over det her, det kommer altså ud på internet. Det skal nok blive sjovt. Ja. Jeg skal lige med at jeg sender ham til at bygge sådan en atommusikskyder. Ja, okay. Det skal nok blive sjovt. Jo, jeg skal tage det der. Så kører de galt alle sammen. Nå, Niklas, så siger du til at holde op med at optage det her, så vi kan begynde at snakke igen. Okay, det skal jeg nok lide. Og det var, hvad var det vi havde? NBNL Gaming herfra. Vi ses senere.